18. Eton. Čišćenje kuće. Rengøring. Danas je subota. I dag er det lørdag. Danas imamo vremena. I dag har vi tid. Danas čistimo stan. I dag gør vi rent i lejligheden. Ja čistim kupaonicu. Jeg gør rent i badeværelset. Moj muž pere auto. Min mand vasker bilen. Djeca čiste bicikle. Børnene pusser cyklerne. Baka zalijeva cvijeće. Bedstemor vander blomsterne. Djeca pospremaju dječju sobu. Børnene rydder op i børneværelset. Moj muž posprema svoj pisači stol. Min mand rydder op på sit skrivebord. Stavljam rublje u perilicu. Jeg putter vasketøjet i vaskemaskinen. Vješam rublje. Jeg hænger vasketøjet op. Glačam rublje. Jeg stryger vasketøjet. Prozori su prljavi. Vinduerne er snavsede. Pod je prljav. Gulvet er snavset. Posuđe je prljavo. Serviset er beskidt. Tko čisti prozore? Hvem pusser vinduerne? Tko usisava? Hvem støvsuger? Tko pere suđe? Hvem vasker op?